Ja, velkommen til LC Jensen. Vi har ligget her i Middelfart i 50 år og udført elarbejder af enhver art. Vi er 15 ansatte. Vi beskæftiger os med tele og data, almindelige elinstallationer, nybyggerier og grøn energi som solceller og varmepumper. Vi har specialiseret os inden for tele og data, altså alarmer og videoovervågning, og telefoncentraler inklusive mobiltelefoner til erhvervslivet. Udover det har vi specialiseret os inden for solceller og varmepumper, så der har været en stor opgave her de sidste par år med grøn energi. Vi har også folk, der laver service på hårde hvidevarer, både for institutioner og for private mennesker. Vi har mange opgaver, hvor vi tager ud og lige skifter en stikkontakt og hænger en lampe op, skifter lidt ledninger, hvis de er dårlige, således at de almindelige installationer virker hver dag. Vi er kendt for hurtig service, kvalitetsarbejde til aftalt tid og pris. Vores slogan det er, Jensen skaber forbindelse. Vi ser frem til at modtage jeres opkald, og vi er klar i 24 timer til at lave en service eller en opgave for jer.